I denne matematikaflevering sætter mit syn på bestemte integraler med reglerne, så jeg vil starte med den første regel, sumreglen. Sådan ser sumreglen ud med a og b intervaller af f af x plus gx, som så vil komme til at se ud som på højre side her. Så jeg starter med mit bevis. Dette var den venstre side, som jeg vil bevise bliver til den højre side. Vi starter med at integrere, så lille f af x og gx bliver det store f af x og gx, og sætte integralerne ud i den ydre ud for klammerne. Da jeg så har gjort dette, så indsætter jeg intervallerne b og a, således, og så de bliver minuset fra hinanden. Da vi nu har det, så skal parentesen ophæves. Så det vil komme til at se sådan her ud. Nu er parentesen bare ophævet, og vi har stadigvæk vores firtal. Derefter omrokerer vi, så det ser pæne ud, så f'erne står sammen, og g'erne står sammen. Vi kan nu sætte dette i en klamme, fordi vi integrerer, så er det vil være store f af x til b af a plus g af x til b af a. Og dette vil så give til den ligning her, som også var den, vi skulle komme frem til, den højre side, som vi startede med at se heroppe. Nu vil jeg bevise indskudsreglen. Indskudsreglen ser således ud. Så vi skal have fra den venstre side over til den højre. Det er den højre, vi gerne vil få frem. Så vi starter ligesom før med at integrere. Nu har vi bare to forskellige intervaller, nemlig b af a og c af b. Dem sætter vi derfor ind i intervallerne, sætter vi ind. Så vi så har f af b minus f af a, og f af c er minus f af b. Derefter ophæver vi parentesen, så vi får de rigtige fortegn til. Da vi så har gjort dette, så går b og b, de går ud med hinanden, så vi har minus f af a plus f af c, som vi så lige vender om for at få det til at stå pænt. Nu har vi så f af c minus f af a. Så integrerer vi denne, og kalder den f af x til c af a, da vi har vores intervaller c og a. Og derved får vi den højre side, som også var det, vi skulle finde frem til. Dette var både indskudsreglen og sumreglen, som jeg nu har bevist. Dette er Camilla Geisle, 2. E.